Velkommen til denne informationsvideo fra DABAP. I denne video gennemgår vi databaseprogrammet Microsoft Access, der er det primære program i DABAPs løsninger. Microsoft Access er en del af den udvidede Office-pakke. Men selvom man ikke har Access installeret, kan man stadig bruge alle vores løsninger ganske gratis ved hjælp af programmet Runtime Access. Tryk på dette link for at finde ud af hvordan. Microsoft Access kan bedst beskrives som et skjult Excel-ark gemt bag en brugervenlig indtastningsflade. Indtastning af videnskabelige data i Excel er problematisk og bliver anset for at være upålideligt. Det skyldes den høje risiko for fejl, der eksisterer, når store ark med mange rækker og søjler skal overskues. Det er et af de problemer, DABAP løser. Her kan man nemlig designe en overskuelig og let anvendelig brugerflade, der gør indtastningen nem og sikker. Alle data, der bliver tastet ind, bliver automatisk og med det samme gemt i skjulte bagvedliggende dataark, der minder om Excel. Disse data kan nemt eksporteres i mange forskellige formater. På den måde kan man indsamle og overskue data på en nem og sikker måde. Det er også muligt at tilføje adgangskoder og track changes for at øge sikkerheden og validiteten af data. Data kan også nemt trækkes ud af programmet i formater, der passer til bl.a. Excel, R og SAS. Data kan også fysisk printes eller laves til PDF. Mulighederne med programmet er talrige. Se nogle af vores andre videoer om løsninger på spørgeskemaer, dataindtastning, opslagsværk, logbøger med mere. Tak fordi du så med.